De fyrer den totalt af i deres tunede biler. Det er vildt, det er farligt, og det er hamrende ulovligt. Jeg er ikke bange for at dø. Fordi jeg er bange for, hvis det skal gå rigtig, rigtig slemt, så man bliver en eller anden grøntsag. Fart, det er mit stof. Det er jo faktisk ulovligt, det vi gør jo. Og det er jo totalt Brian, ikke også? Fed bil. Må jeg ikke komme med ud og køre, fordi så kan du få lidt. Hun sagde jo sådan til sidst, at jeg måtte vælge jo. Om det var hende, eller om det var bilen, jeg ville have. Der er nogen, der har udfordret mig derude, så jeg skal ud og køre lidt race. God aften. Hvem er du? Jeg kommer fra 48 timer. Har du kørekort, jeg må se? Hver weekend mødes flere hundrede unge danskere forskellige hemmelige steder i landet for at køre vild gaderæs. I deres toptunede biler ser de stort på hastighedsbegrænsningerne, og derfor er politiet ofte lige i baghjulet af dem. Og det er vi også. Vi følger nemlig 3 unge, der har viet hele deres liv til den farlige sport. Velkommen til 48 timer. Carsten, det her med at mødes og køre race og brænde dæk af, hvad er det for noget? Jamen, det er jo noget med at afreagere og noget med at køre race, jo. Og det er jo sådan set noget, der er opstået i Amerika engang i 50'erne og sådan noget lignende. Og hvornår har I så taget det op? Jamen, det startede nok en gang i 70'erne. Det var så hovedsageligt amerikanerbiler dengang, men nu er det jo så almindelige biler mest. Og vi prøver så, om vi kan få lov at køre her, uden at politiet blander sig for meget. Der bliver kørt noget god race herinde, og der er mange af dem, som jeg godt kunne tænke mig at pille ned, som kører herinde i aften. Hvem er det? Det er blandt andet Carsten. Han har ført sig lidt frem i sin Mazda, og det er jo skide sjovt, ikke? Fordi han har virkelig skrællet den, og virkelig fået noget god motor ud af det, ikke? Han har så også investeret det rigtige kapital i den, ikke? Så det kører for ham. Det er jo en pæn følge. Ja, det er min gamle stålfølge. Det ser ikke ud af noget, men det virker. Okay. Prøv at åbne låget, gør. Du er helt forbudt, mand. Du har pillet alt muligt stiver ud af den. Jamen, det har jeg jo. Den skal jo ikke veje noget, jo. Vi skal ind og race på fredag, det gør du gang med 900. Ja, det bliver vi nødt til at prøve. Det bliver vi nødt til, så det bliver meget sjovt, også for at få gang i det herinde, ikke? Ja, helt så der er mange af de der BMW'er og alt muligt andet pis der er Golf og Opel, og jeg skal give dig skære noget. Prøv at se, de står der, ikke også? Men nu kommer vi med vores risikobanditter, og så styrer vi showet lige et stykke tid. Frederikke er en af de få piger, der elsker at køre gaderæs mod drengene. Hun bruger mindst 10.000 kroner om måneden på den hobby, og derfor bliver hun nødt til at have 2 job. Et som arbejdsleder i ISS, og et herinde på Statoil-tanken. 2 job? Du må arbejde frygtelig meget. Ja, men det vender man så til. Hvor mange timer er du op på om måneden? Og mellem 100 og 200 her, og så plus mit almindelige fuldtidsarbejde. Det bliver jo til en frygtelig masse timer. Ja, det gør det. Men det er jo det værd. Hvorfor er det nødvendigt at arbejde så meget? Men altså, det er jo så ikke helt gratis at have sådan en bil, som den jeg har. Den koster jo... ja, jeg bruger i hvert fald 10.000 på at holde den kørende normalvis, og så kommer alt det sjove, der skal sættes på den ved siden af. Det koster så ud over de 10.000. Om måneden? Ja. Men det er jo så heller ikke hver måned, at jeg skal have et eller andet specielt til den. Så på en god måned kan man jo godt holde den omkring i 10. Frederik er 25, og han elsker at have fuld fart på. Om aftenen kører han race i sin bil, og om dagen tager han så en tur i sin speedbåd. Og Frederik, hvor får du alle pengene fra? Ja, når jeg sidder her i min stribede trøje, så er der mange, der tror, at det er et eller andet lusket, men jeg har faktisk været heldig med nogle aktier. Og det er jo meget sjovt, at man kan lave penge på sådan en måde der. Hvordan er det gået til? Jamen altså, jeg har været heldig med nogle vindmøller, med noget biotek og noget forskelligt, så jeg har været med fra et par år nu, ikke også? Jeg var med på hele den store optur, der var op igennem 99 år 2000, og der har jeg været rigtig heldig. Så det er jo godt nok, at man kan have lidt penge i overskud til at købe sådan noget her.
Hvad er det, der er så fascinerende ved at have så meget fart på, som du har, både i din båd og i din bil? Jeg ved det ikke, jeg kan ikke rigtig, det er lidt svært at beskrive, hvad det er, der gør det, ikke også, men det er bare, det der sker noget, det er det med adrenalinet, det kommer op og kører lidt, ikke også? Du kan se, nu er vi ude at sejle en dag, hvor der er lidt bølge på, ikke også? Lige pludselig så er en bølge ikke bare en bølge, som du kender den fra stranden. Det er lige pludselig et flyvehop, ikke? Men du skal også ligesom kunne kontrollere det der flyvehop, ikke? Og det er det, der gør det. Det er jo også det samme med fart. Det er jo fedt at køre om kap med nogle andre og have det så meget sjovt, ikke? Hvad siger dine veninder til, at du ligger og kører om kap med drengene? Jamen altså, det er der jo sådan lidt delte meninger om. Nogen kan ikke forstå, at jeg gider det hver weekend, og andre synes bare, at det er fint og det er sjovt. Men de spørger dig altid, om man vil med i byen, så man kan jo bare sige ja og lave noget andet, hvis man vil det i stedet for. Jo. Men du vil hellere køre race? Ja, som regel vil jeg hellere ud og køre. Så kan jeg gå på arbejde dagen efter. Det kan jeg ikke, hvis jeg er ude i byen. Det med fuld fart på, har det noget med potensforlængelse at gøre? Nej, det har sgu ikke noget med potensforlængelse at gøre, fordi jeg kører rundt i en gammel Corolla, og jeg har også en gammel, eller ikke en gammel båd. Jeg har en båd, der er 7-8 år gammel, ikke også? Så jeg ved ikke, om det har noget at gøre med potensforlænger. Der er nogen, der vil sige, potensforlænger, ikke også? Men ikke i mit tilfælde i hvert fald. Hvad handler det så om? Det handler om at lave nogle af de ting, som man godt kan lide, og jeg kan godt lide fart, ikke? Der er nogle mennesker, der godt kan lide at stå i deres have og grave kartofler op og ned. Der er nogen, der godt kan lide at hækle. Der er nogen, der godt kan lide at gå lange ture ved stranden. Jeg kan godt lide fart. Hvad er det for en bil, du har? Det er en godt VR6 med eftermonteret turbo. Hvor mange hestekræfter har sådan en bil her? Ja, vi har ikke fået den målt endnu, men vi regner med, at den har mellem 250 og 270. Jamen, problemet er, at den ligner lort. Det ligner has. Det ligner noget, der har været ild i. Og man kan altid gøre det pænere, ikke også? Sådan en motorrum, det er jo i sig selv ikke særlig pænt at kigge ned i, vel? Men det gør ikke noget, at når man åbner motorrummet, og så folk de bare laver, det ser godt ud, hva'? Så det, og Buller, han kan lave sådan nogle ting her. Han er rustfri kleinsmed, ikke? Og det er blandt andet ham, der har lavet de her rør, ikke? De her rør, ikke også? De kan jo bare ligne et almindeligt rør, eller så kan man vælge lige at polere det, som Buller han har gjort, og det ser pisseflot ud. Når man taler om drenge og biler, så taler man tit om bilen som sådan en slags potensforlænger. Hvad er din bil for dig? Jamen altså, det er vel noget lignende det samme. Så man bliver lidt mere potent? Nej, det ved jeg ikke. Det kommer vel an på ens humør. Det kan der også mange andre ting, der kan gøre en, jo. Hvorfor har du købt de der? De der... Blinklampe? Fordi der er ikke nogen, så mange andre, der har dem. Og det er jo totalt Brian, ikke også? Og så kan man ligge og... jeg kan ikke forklare dig, hvad det er, der gør. Så tænder du den der lampe der, så kommer du kørende der, og puha, og du tænder lampen, og så er det helt fedt. Ja, jeg tror heller ikke lige, den flyver igennem syn med dem her, må nok ind. Jeg tror heller ikke. Der er lidt falafelsled over, når man har sådan nogle... Nu har det her anlæg ikke spillet i lang tid, og det bliver spændende at se, om det virker. Jeg startede med en lille CD-afspiller, og så lige pludselig så skruer der nogle højtaler i med lidt bas i, og så lige pludselig så rører der en subwoofer på, og så rører der flere højtaler på, og så havde jeg en kammerat, der var god til at bygge det, og så lige pludselig fik jeg et godt tilbud, og så greb det bare om sig, og så så går der bare Brian ind. Og man får aldrig nogensinde nogen af pengene ind igen, når man sælger, ikke? Så det er jo fuldstændig irrationelt, ikke? Men Carsten på 30 er en af hovedkræfterne i Klub Striben, en forening for fartglade gaderacere. Han bruger alle sine penge på en gammel Mazda, som han efterhånden har tunet op til at være en af de hurtigste biler i racet. For Carsten er det at køre bil meget andet end bare en fritidsinteresse. Ja, for det første har det jo givet mig en masse venner, jo. Og så giver det jo også noget selvtillid at se, at alle de penge, man bruger på sin bil, det er ikke bare spild, jo. Altså, jeg får da noget selvtillid, når jeg kan se, at hvis der kommer en eller anden farstreng i en stor Porsche eller BMW eller et eller andet, og jeg så kører fra ham, ikke? Altså, jeg synes jo, jeg kommer hårdt til mine penge. Jeg slider virkelig for at få den her bil til at køre. Og når jeg så
kører for en eller anden fartstreng, som bare får pengene og får sådan en bil der, ikke? Så giver det jo meget noget selvtillid et eller andet sted, jo. Frederiks store interesse for fart og flotte biler har han ikke fra forældrene. Faren er en rolig revisor, der elsker at gå og rode i sin have. Og moren, ja, hun er paradoksalt nok ansat i politiet, hvor hun underviser børn og unge i trafiksikkerhed. Frederik, tag noget af det her. Du kan se, de her skal også ud. Kommer der gang i striben derude i øjeblikket? Der er masser af gang i det. Har du været ude at køre for nylig? Ja, vi var derude onsdags. Men jeg kører ikke lige i øjeblikket. Nå. Så der er et problem med den røde, ikke? Mm. Men vi kørte ud i Kims BMW. Nå. Så kører vi lidt race på vejen tilbage. Ja. Ja, det er fornuftigt. Hvorfor spørger du altid om, hvad der er fornuftigt? Skal man altid gøre det fornuftigt? Det er jo det sjoveste at lade være, jo. Det er sådan et rimelig lukket miljø. Men det er jo også, igen, fordi det er jo faktisk ulovligt, det vi gør jo. Så det er ikke noget, man reklamerer så meget med. Kan I undgå politiet? Det kan vi ikke. De kommer jævnligt. Det gør de. Det er lidt svært at undgå. Men altså, vi prøver jo at gemme os, finde nogle gode veje i lukket industrikvarter og sådan noget. Men det er ikke altid, det lykkes. Hvor tit kommer politiet, når I er ude at køre? De har faktisk ikke været der så meget her på det sidste. Derfor undrer det mig også, at de faktisk begynder at komme nu. Eller det er ikke undrer mig, vel? De må jo vide et eller andet om, hvem det er, eller hvor man kører. Okay. Hvad? Ja, men jeg tror, helt ærligt, så tror jeg, vi er sådan en lille bitte smule nedprioriteret, ikke? Og så tror jeg, at de kommer, når en der ringer. Jeg tror ikke, de gider sådan at køre efterforske. Ja. Og gangen så kører der en eller anden civil politibil, ikke også? Ja. Og de får sit miljø ikke særlig gode til at gemme sig, vel? Nej. Jeg aner ikke engang, er det lukket areal, kører på, eller hvad er det? Jeg aner ikke. Jeg har aldrig været der. Jamen, jeg kører på offentlig vej. Uden industrikvarter klokken lort om natten. Så. Har du aldrig hørt det? Nej, jeg aner det ikke, og jeg går ikke til sådan noget. Normalt plejer det at være politiet, der hører det sidst. Og så ved du det ikke. Der er politiet! Ups, hvad så? Ja, så kører vi. Kører ikke race på vej ind, gør I? Men man mødes jo nogle gange sammen, ikke? Så ligger man nogle gange, så går det lidt hurtigt, ikke? Men det her 5. gear skulle gerne gå mellem 62 og 72. Der er nogen, der har udfordret mig derude, så jeg skal ud og køre lidt race. Vi er nok nødt til at vente med tophastigheden til senere, tror jeg. Vi har travlt. Men er det ikke meget en drengeverden? Jo, det er det da. Men det er da også tit nemmere at være sammen med drengene, fordi de er sgu lidt mere medgørlige end pigerne, der er bare misundelige, ikke? Har du en kæreste? Nej. Hvorfor ikke? Det er fordi, at... Ja, det ved jeg ikke. Der er ikke lige nogen, som... Det er jo noget, man skal have tid til, og så videre. Det kan jo godt være sådan lidt... Er det en af de ting, du ikke har tid til, fordi du kører? Jamen, selvfølgelig har jeg tid, men jeg vil sige, der er bare ikke nogen, som har... Det er vel også lidt svært for dem at acceptere, at jeg er så meget på arbejde for at have en bil. Altså, som måske ikke siger dem særlig meget. Så når det bliver en, så bliver det jo nok en, som også er glad for sin bil, for ellers så bliver der nok et forståelsesproblem, vil jeg tro. Hvor meget tid bruger du egentlig på din hobby? Jamen, jeg bruger stort set altid. Og det er nok også derfor, jeg er ungkarl. Der bliver ikke så meget tid til piger, desværre. Så det er sådan set alt min fritid, der går med det. Har du haft en kæreste på et tidspunkt, som har irriteret sig over det, eller? Ja, det har jeg. Og det er ikke nogen særlig god kombination. Hvad sagde hun til det? Jamen, hun sagde bare, at hvis ikke jeg kunne tage noget mere tid til hende, så måtte jeg vælge, om det var hende, jeg ville have, eller det var bilen, jeg ville have. Det prøvede vi så at kombinere, altså gå på kompromis, men det lykkedes ikke rigtigt.
Men altså, jeg har det som min største hobby, det er at skrue bil, så jeg valgte bilen, må man sige. Det koster? På en ny vej? Okay. Så vi kan ud og kigge på den her i eftermiddag? Ja, det gør vi bare. Det var lige en af mine venner, der havde fået et forslag til en ny vej, okay, som vi eventuelt skulle køre på, så den kører vi lige ud og tjekker her bagefter. Så må vi se, om det er en, vi kan bruge. Det, jeg frygter mest, det er, at han selvfølgelig skal ind i liv i et rullestol, og det er der værd. Jeg ønsker ikke at blive slået ihjel. Og altså, jeg har måttet nok henne. Hvis jeg kører race med en anden, hvor jeg kan se, at han for eksempel ikke holder sin egen vejbane, så bremser jeg bare og trækker ind til siden. Det er ikke sådan noget med, at man skal vinde for enhver pris. Man er jo ikke hjernedød. Men jeg var faktisk ikke klar over, at det havde det omfang, som det godt kommer her under snakken, at der rent faktisk har. Det er fordi, nogle gange går i din egen verden. Ja, altid min egen verden. Og så, du gik i din egen verden, der har lavet den her have af. Og mens du har gået den her og lavet den her have, så er vi meget mor at snakke sammen om nogle ting. Jeg kan garantere dig for, at jeg går i min egen verden, når jeg går her og ruder med mine rhododendron, når jeg ser her. Altså, hvad? Jeg kører ikke race på vej ind, gør jeg? Men man mødes jo nogle gange sammen, ikke? Så ligger man nogle gange, så går det lidt hurtigt, ikke? Men altså, det er ikke altid, vi ligger og kører race på vejen. Det er ikke noget... Jeg ved godt, hvad du tænker. Men altså, det er... Vi kører race på vej hjem derindefra, ikke også? Men altså, der er forskel på at køre og ligge og køre røden, og så ligger bare at køre hurtigt, ikke? Allerede som lille havde Frederikke plakater med biler hængende derhjemme i børneværelset. Men interessen for motorsport tog for alvor fart, da hun begyndte at arbejde på Statoil-tanken. Her mødte hun vennen Tino, der også interesserer sig for høj fart. I dag har han lovet at se på Frederikkes Golf, der lider lidt af motorproblemer. Stop. Vi skal have skiftet koblingen. Det vil sige, vi skal have gearkassen af. Og så nogle problemer med anden gear, skal vi se, om vi kan få løst. Det er lidt at sige også. Hvis man ikke får den anden gear, så kan man lige så godt blive holdende bagud. Jo. Der er ingen grund til at fortsætte. Vores mål er Karsten. Hvad skal jeg baghjul? Hvad skal han? Han kan også nok få det. Også den her? Hvis det ikke bliver den her, så bliver det den anden. Men den her har store chancer. Hvorfor er det så vigtigt at det er kun fordi det er sjovt. Det er fordi den kører fint, Carstens. En sjov bil, og den går stærkt. Er han kongen ude i øjeblikket? Det vil jeg ikke sige. Han er vores mål. Hvis det ikke bliver i år, så kan det være, blive til næste år. Er du klar til at give ham baghjul på fredag? Jamen altså, nu må vi se, hvor godt den kommer ud af hullerne. Den har fået store hjul på, og om den står bedre fast, eller om den er blevet for sløv, eller hvad den er. Om den skal skrues lidt op. Hvordan tror du, Carsten vil have det med det, du kører fra ham? Jeg tror, han vil smile og sige, nå ja, men så må vi skrue videre igen. Lige så vel som vi også siger, at så må vi jo også bare skrue videre, hvis han kører for os jo. Efter arbejde er Carsten smuttet over til vennen Christian, der også er medlem af Klubstribens bestyrelse. Sammen skal de to nu ud og tjekke en ny vej, som en af klubbens medlemmer mener kan være et glimrende sted at køre gaderæs. Du har fået en mail til jer. Er det den her? En eller anden erhvervsvej. Erhvervsvej. Hvor er det henne? Jeg tror, det er Brøndby eller sådan. Okay. Jeg synes, vi skal køre ud og kigge på den. Ja. Fordi, ja, det kniver lidt med veje for øjeblikket. Ja, vi skal have noget nyt at køre på. Helt sikkert. Ja. Det går specielt efter de der veje, I skal ud og kigge på. Sikkerhed og parkering og... Ja, om der er lys derude, og om det ligger noget industrikvarter, så vi kan gemme det lidt for politiet. Og så også for, at der ikke skal komme for meget andet trafik. Det skal jo helst kun være os, der ligger og kører der, så der ikke kommer nogen uvedkommende på tværs. Vi skal ind og se den næste bil, jeg formentlig køber, i stedet for min egen Corolla. Det er en amerikaner. Det er en Chevrolet Silverado med stepsejler faktisk. Det er med en 250 hestes V8 i. Min det er jo en lille hissig japaner, der bare whoop, whoop, whoop. Ikke også? Og den her det er bare sådan en stor der bare trækker. Det er fedt, at folk vender sig om efter en.
og helt som et knytnæve. Piger, de er... Jeg tror, de er ligeglade med, hvilken bil du har. Det ved jeg sgu ikke, om de er. Jeg aner ikke, om det er. Jeg er totalt ligeglad. Jeg kører ikke rundt i min bil og scorer piger. Nu er Frede så grim, så damer, der er ingen, der siger om noget. Der er ingen, der tænder på. Det der er egentlig også, altså... Hvis der er en pige, der stod... Jeg var nede og tanke nede på Statoil, ikke også? Og så er der en pige, der siger... Fed bil, må jeg ikke komme med ud og køre, fordi så kan du få lidt. Så vil man ikke samle hende op, vel? Fordi så siger hun ikke noget, vel? Jeg tror ikke, det er de ting, altså, der siger sådan en pige noget. Jeg er 25 år gammel, ikke? Og så hvis jeg skal score en pige med en bil, ikke? Så tror folk, jeg er Torkel Thuring. Og det er jeg altså ikke. Er han der, tror jeg? Så må vi se, om det er til noget. Ja. Der skal jo helst ikke være parkering forbudt, jo. Så kan der være lige meget. Ja. Og så skal der også være rimelig belysning på vejen, så folk de kan se, hvad der sker. Det kan ikke være lige meget, om der er parkering forbudt. Altså det I laver ude, det er jo alligevel ulovligt i forvejen. Men der er jo ikke nogen grund til ligefrem at bede om at få en bøde, jo. Det vil være lidt dumt. Og så skal vi jo også lige se, at vejen den er lang nok, og jeg tror, den er 1 kilometer, den her næsten, så det er jo rigtig fint. Det lykkedes heldigvis for Tino at få Frederikkes Golf klar. Om et par timer skal hun køre race mod Karsten. Men først skal hun lige teste, om bilen nu også er rigtig fit for fight. Og det foregår på denne dobbeltsporede vej ved Bella Centret i København. Hvad så? Er du tilfreds? Ja, men det er jo rart med et gear, der virker. Jeg skal bare hjem, og han får det så elendigt. Og så kører vi jo altid med åbent vindue her. Er det smart? Så vi kan høre den andens bil, så vi kan høre, hvornår de skifter gear, og hvor langt de er ude i gearne. Det er så smart. Så er han ved at klare det over? Ja. Tror du kan slå ham? Nej, jeg er ikke sikker på det, han. Vi kører kun 160. Og lidt til. Det passede mig meget fint. Jeg er ikke sikker på, at han er så tilfreds med mig nu. Tror du, at han har lavet en bil for godt simpelthen? Nej, det har han måske ikke. Men han har lavet den godt nok til, at når ham i tredje og går forbi ham i fjerde. Så Du ser meget, meget tilfreds ud. det er også. Der er politiet! Ups, hvad så? Ja, så kører vi. Ej, de er stadig lige i hælen af os. Jeg troede, vi var sluppet af med dem. Skal vi lege et til fat? De vil jo nok gerne have os begge to på en gang. Jo. Det er jo nok det, der er vejen, kunne forestille mig. Politiets ankomst til Bella Centret satte en pludselig stopper for Frederikkes og Tinos testkørsel, så de er nu kørt hjem til Frederikkes lejlighed her på Amager. Og politiet, de har ligget i baghjul af dem hele vejen. God aften. Hvem er du? Jeg kommer fra 48 timer. Har du kørekort hjem og se? Hvorfor fanden ikke stoppe os noget før? I stedet for at ligge og følge os efter, mand. Så skulle du få latteren. Her, kig løs. Prøv lige at gå lidt væk. Kig nu for helvede. Der er jo ikke noget. Vi har ikke noget på men hvor fanden skal I parkere sådan og blinke af og skal drenge? Kommer sgu da ikke indenom. Du er glad for at kigge af spejlet, mand. Frosser, mand. Sådan er de. Er der noget, du prøver før det her? Det er jo hver gang, fordi bilen ser smart ud, så skal de jo se jagte en, ikke? De kan jo ikke give os en bøde for noget. Vi har jo ikke gjort noget.
Værsgo, Tino. Der er en god dag. Tak lige meget. Lad os du skulle da med strække noget. Ja, det er jo ikke første gang. Altså, det er det samme hver gang. Det er simpelthen så latterligt. Ja. Nu skal jeg tjekke din. Snitter der væk for min bedste ven. Klokken er 23, og Carsten er nu på vej til et øde industrikvarter i Ballerup. Det er det første sted, der skal køres gaderæs i aften. Der er nogen, der har udfordret mig derude, så jeg skal ud og køre lidt race. Hvem er det, der udfordrer dig? Jamen, den ene, han hedder Frederik. Han kører en Toyota Corolla med kompressor og måske også lattergas på. Så jeg ved ikke rigtig, hvad den kan. Jeg har ikke prøvet at køre imod den endnu. Men jeg regner med at kunne køre fra ham. Det er nok mere den anden bil, jeg skal passe lidt på. Det er en, der hedder Frederikke. Hun kører en Golf VR6 Turbo, og hun kan køre stærkt. Vi er nok nødt til at vente med tophastigheden til senere, tror jeg. Stakkels ham bilisten, vi lige har kørt forbi. Men det her 5. gear skulle gerne gå mellem 62 og 72. Nu må vi jo se. Frederik og Carsten har aftalt at mødes her i aften for at få afgjort deres duel. Men pludselig vil Frederiks Toyota ikke starte, så den holder nu i pit i en af vennernes garage. Her arbejdes der nu på højtryk for at få bilen gjort klar. Den kan ikke lade strøm, og det vil sige, at jeg kan jo lade batteriet fuldt op, ikke? Men åbner jeg for anlægget et lille stykke tid, ikke? Så er det jo færdigt. Ikke? Og det kan man ikke. Jeg gider ikke stå derinde og være til grin, fordi jeg skal skubbe min bil i gang med det. Så den lader ikke batteriet, og det er jeg rimelig utilfreds med. Klokken er 10:15 nu, ikke? Og hvis han er færdig klokken 12, og jarlen ikke kommer ud på Industriparken, så vil det derude 12:15. Men lad os nu se. Men jeg går og venter på ham Frede der, eller Frederik der, med den røde Corolla, der skulle komme. Ham, der udfordrede mig. Ja. Så jeg har ikke set ham endnu. Han har fået kolde hænder. Ja, kolde tæer. Ja. Det har han sgu nok. Jeg ved ikke, hvor han bliver af. Det er sådan en lille lorteting. Altså, prøv at forestille dig, at du har bygget en hel færge, og så kan du ikke få hævet landgangsbroen. Det er så blødt, og jeg er så magtesløs. Altså, jeg kan bare stå og kigge ned og stå og se på dem lave. Jeg kan ikke gøre en skid. Altså, det er jo ikke de billige timer her fredag klokken 14. Fredag klokken 22:53. Men det kan jo være, at han ligger og skruer på sin bil, jo. Det er der jo mange, der gør. Det gør jeg jo også tit selv, sådan lige op til, man skal på striben, ikke? Så har man lige et eller andet, man skal nå at skifte nogle hjul eller et eller andet, så bliver klokken mange, og så kan man godt være lidt sent på den. Skal vi prøve? Lader den! Og tager tårerne væk. Det er lovligt at score i sidste minut, det tæller også. Okay. Vi har travlt. Og der er folk herude, kan jeg se. Det er Industriparken i Ballerup. Har I kørt herfra? Ja, eller jeg har ikke kørt selv herude, men vi har været ude og kigge herude, når der har været noget. Så... Ja, det er godt at køre her. Nej, jeg synes ikke, stykket er langt nok, og der kommer busser og mange andre biler og sådan noget, så jeg synes ikke, det er særlig godt. Jeg har modtaget Stribens sms-beskeder, hvor vi kører henne. Vi skal på Industriparken i Ballerup. Er det ikke et godt sted at køre? Ja, men altså,
Jeg er ikke så forbandet tilfreds med det. Nå, Carsten. Frederiksbilerne er blevet klar nu, kan jeg godt fortælle dig. Er den det? Det er fyldt vand i hvert fald. Det skal heller ikke. Du er frisk nok, eller hvad, Carsten? Helt sikkert. Men ikke herude. Det er et lortested derude. Her? Ja. Skulle der plads nok? Der er alt for mange frem og tilbage biler. Nej, for de skal bare lige lande først. Altså, nu er det jo bare fordi, det er tidligt på aftenen. Der er ikke så meget trafik, så Vi skal jo prøve. Hvad er det, vi skal da se nu? Jamen, det er min gode ven Fino, han er ude og lave en burn-out. Kom lige og hold! Det koster sgu da mange penge, her, gør det ikke? Det er gratis. Det er ikke mine. Det er jo ikke noget, en normal menneske gør, vel? Altså, der skal være lidt, tror jeg. Det er det. Ja, det er noget. Lidt tår sammen med altid. Det er gerne Vi skal på vej ud til Bellacenteret Bellacenteret? for at køre derude i stedet for. Så kan det være, at jeg kan få lov at køre med Carsten derude. Det er mit yndlingsstykke, så politiet skulle være på vej, har vi lige fået at vide. Og så er det jo altid meget rart at være nogle af de første, der kører, så vi slipper for alt det der hulter til bulter, der er. Så afsted! Endnu en gang dukkede politiet op, så nu er de unge på vej tilbage til deres biler. Om lidt vil de dukke op et helt andet sted i København for at køre race. Kom de? Jeg ved ikke, om de er kommet endnu, men de var på vej. Så vi aftalte bare Bellacenteret. Så var det ud af hullerne, inden der kom for mange. Der er de. Men vi har også hørt om betjente, som forstår os og godt kan forstå, hvad det er, vi laver. Og synes, det er til dels okay. De vil bare ikke stå frem og sige det. Det kan være, at politiet selv synes, det er sjovt at køre stærkt. Ja, det er der jo nogen, der gør jo. Ja. Og der kommer faktisk også betjente herude og kører civile biler. Deres egen biler. Gør du det? Ja, det gør det. Og de prøver at skjule sig iblandt os, hvis det er, der kommer betjente herude, ikke? Så de ikke skal prøve at slå deres nummerplader op og sådan noget. Jeg er ikke bange for at dø. Fordi jeg er bange for, hvis det skal gå rigtig, rigtig slemt, så man bliver en eller anden grøntsag. Hvad skal jeg? Trommer, eller hvad? Niks. Trommer? Niks. Vil det være noget klog på mig sådan? Hej søde. Har du en reservedunk med? Nej, faktisk ikke. Det tror jeg ikke. Vi skal lige over den her vej her, så vi ikke bliver... Det er så hjernedødt det her, mand. Hvad laver jeg her? Politiet nåede frem til Industriparken i Ballerup før Frederik, så derfor har han lige besluttet at tage en bilvask, inden turen går videre til den nye vejstrækning ude ved Bellacenteret. Frederik, hvorfor vasker du bil nu her midt om natten? Det er fordi, hvis der nu kommer nogle tøser, ikke? Så kan man sprøjte lidt på deres forlygter. Det der med fart, det kan man ikke rigtig beskrive. Altså, hvad er det, der gør, at man gerne vil løbe hurtigt på ski? Hvad er det, der gør, at man gerne vil køre hurtigt i bil eller køre hurtigt på motorcykel? Det er bare, enten er man tiltrukket af det, eller også så synes man bare, at det er verdens onde. Det, der desværre med fart, det er, at det slår nogle mennesker ihjel en gang imellem. Og desværre, rigtig desværre, slår det nogle mennesker ihjel, som bare var på det forkerte sted, på det forkerte tidspunkt, og det er det mest tragiske ved fart. Derfor er det godt, at vi har nogle fartgrænser. Jeg er ikke bange for at dø. Fordi jeg er bange for, hvis det skal gå rigtig, rigtig slemt, så man bliver en eller anden grøntsag. Men det håber jeg virkelig ikke sker.
Sådan der. Jamen, de ligger og trykker lige nu. Fordi de synes, det går for langsomt med at komme derind af. Så, men jeg har ikke fået kørt min bil ind. Så jeg ved ikke, om den får benzin nok, så jeg kan ikke ligge og give den fuld valle. Jeg skal lige finde ud af, hvorfor den her lampe den lyser. Det irriterer mig lidt. Hele karavanen af biler er nu flyttet fra Ballerup herud til Bella Centeret, hvor politiet endnu ikke er dukket op, så nu skal der køres ræs. Ja, nu prøver vi lige at varme op til, at mig og Karsten kan komme ud og køre lidt og se, hvad der sker. Er du spændt? Nej, jeg regner sådan set med, at han kører fremad, fordi at, han har jo gjort det de sidste par gange her, så lad os nu se. Så er det store øjeblik kommet. Karsten og Frederikke skal køre mod hinanden. Vi kan skrue den op med og køre fra. Hvordan gik det? Jamen, det gik jo fint nok jo. Den ene får en bedre start den ene gang, og den anden får en bedre start den anden gang. Og det må jo så siges at være kørt lige op jo. Så det kan jeg jo kun være tilfreds med jo, må jeg sige. Især med den medfart, jeg har fået fra alle andre, som der stod en gut herovre, og så siger han, nå, du skal bare have røv fra start af, hva? Siger han så til mig, og jeg tænkte bare, nå, ja. Så nu kan jeg hygge mig lidt ekstra med det, ikke? Så kønne piger kan godt være med i racet her. Jeg kan i hvert fald godt. I anden gang, der fik jeg en dårligere start. Men jeg halede lidt ind på hende, og så lå vi lige deroppe af. Så vi kører lige op, vil jeg sige. Frederik er igen røget ind i problemer med sin Toyota. Den lampe, der lyste i instrumentbrættet, viste sig at være benzinmåleren. Så nu starter den store jagt på benzin. Hej søde. Har du en reservedunk med? Nej, faktisk ikke. Det tror jeg ikke. Jeg skal lige prøve at kigge, når jeg kommer tilbage. Okay, gør det. Har du en reservedunk med noget benzin i? Nej. Har du en reservedunk med noget benzin i, som jeg køber af dig? Jeg holder hernede ved afkørselen ud til Avedøre. Det er ikke så godt. Det er ikke lige det fedeste sted at holde. Hej, har du en dunk benzin med? Du kender ikke nogen, der har det med? Det er noget skod! Vi er så tæt på, og alligevel så langt fra en. Det er så ærgerligt. Når du kører op til krydset, ikke? Ja. Drejer til højre, kører 200 meter, så er der en køretang. Er nummer? Der er kort. Jeg har kort til, hvis det er. Har du kort til den? Hvad venter du på? Hvad vil du have benzin i? Jamen, jeg har en hvis jeg nu skaffer en dunk, kan du så skaffe en bil, vi kan køre over i? Ja. Okay. Kan du skifte kobling? Ja, lige pas. Kan du mærke det? Ja. Også gearkasse? Ja. Mit andet gear. Da I startede med at køre ud, hvordan var det at komme ud første gang? Man bliver modtaget med nogle blandede følelser. Altså, nogle synes, det er vildt sejt og fedt, og så er der andre, der står og sviner dig til og kalder dig ting og sager, og ikke rigtig kan acceptere, at der er en kvinde, der kommer herud. Hvad er det, der så fedt ved at komme på Stine? For mig er det fart og spænding. Jeg tager ikke stoffer, jeg drikker ikke spiritus, jeg ryger heller ikke cigaretter til hver dag. Fart, det er mit stof, og min bil er det ting, jeg prioriterer højst. Gider I vente 10 minutter? Vi skal bare lige over og hente noget benzin, så kommer vi tilbage. 10 minutter. Sig. Det er lidt ærgerligt, at alle tøserne ikke skal med, men sådan er det jo. Hvor er det bare kikset, mand. Hvor er det bare kikset. Det spiller bare ingen steder. Jamen, prøv at høre en gang. Ja, men prøv at høre en gang. Nu skal du høre her, hvor kikset mit liv har været i dag. Så finder vi en ny generator og sætter på, så lader den. Så kører vi for tør for benzin på vejen herind, fordi jeg ikke gider at være for tung. Jamen, er den gået helt død? Politi, kontrol, skab for mere vold.
Hej, drenge. Så sidder der bare 6 gutter, ikke? Og så kører folk, det spiller 1 milliard. Så er alle bilerne på vej væk igen. Pludselig er politiet også dukket op herude ved Bella Centeret. Og det er alt rigeligt til, at vi skal få. Det holder ikke. Nu skal du høre lige her. Hvad skal jeg? Der står i loven. Hvad har du at sige, Marker? Hvad har du at sige? Hvad skal jeg? Troner eller hvad? Niks. Niks. Skal det være noget glo på mig sådan? Start tankning. Så lykkes det endelig for Frederik at få fat i noget benzin. Nu mangler han bare at finde sin bil, der holder parkeret ved en afkørsel til motorvejen. Vi skal lige passe på, vi skal lige over den her vej her, så vi ikke bliver... Den holdt ud for et stort blåt skilt. Det er så hjernedødt det her, mand. Hvad laver jeg her? Nu går vi den anden vej igen i forhold til, hvad vi gik før. Hvorfor? Fordi det viser sig, at vi gik den forkerte retning. Så jeg havde jo problemer med, at den blev lavet før, så jeg tænkte, den her bil den forbliver hemmelig, så jeg lå være at tænde advarselsblinket. Hold der! Hold der! Kom du, papa! Har du nøglen? Altså, hvis det var Robinson det her, så var jeg sgu blevet stemt hjem. Politiet kom og ryddede hele feltet ud ved Bella Centeret, så nu er vi rykket ud i nærheden af Greve. Nu skal den endelige dyst mellem Frederik og Carsten starte. Er I klar, drenge? Hvorfor har du så pillet bagstræk af? Eller hvad? Har du fået benzin på? Okay. Hvad siger du? Har du fået benzin på din bil? Ja, men jeg har ikke så meget på. Det er jeg heller ikke. Jeg er næsten ved at løbe tør. Ja, det kan jeg godt. Det er jo godt fra dig. Ja. Det er pinligt, mand. Ja, der ligger en tank lige hernede, så... Hvor? Lige hernede. Nå, jeg er nede på sjøen. Ja. Er I klar til den afgørende dyst? Ja, Carsten er klar. Jeg er ikke klar. Det må jeg nok ærligt erkende. Det er jeg sgu ikke. Nej, du har ikke fået skruet så meget endnu, vel? Nej, jeg har ikke fået dysset den anden. Det er det, der var problemet, ikke? Så... Og du gasserne ikke på? Nej, det har jeg ikke. Så bare tryk på speederen, du. Ja, det er du ret i. Men altså, når man har en japaner, der flyver lavt, og så en, der går lidt højt i tomgang. Hans, den flyver lavt, min, den går lidt højt i tomgang. så er det ikke så godt at køre race, men vi skal nok få vores race, og det skal nok blive godt. Men indtil lige nu, der er det mig, der er kylling, og der er det Carsten, der er kongen, og sådan bliver det ved med et stykke tid nu. Klokken er tæt på at være 2:30. Vi har kørt rundt nu i København et par timer. Ja. Er det værd? Det synes jeg da. Helt sikkert. Vi får kørt noget racer, og vi får snakket med alle vennerne, og får hygget og så videre. Så det synes jeg helt klart, det er det værd. Hvad siger du, Frederik? Er du ved at være træt? Ja, jeg er ved at være gå hjem tid nu i hvert fald. Så nu har vi fået, hvad der skulle være i dag, tror jeg. Jeg gider i hvert fald ikke køre mere. Det bliver kun hjem i seng. Hvad siger du, Frederik? Det har været en lang dag. Ja, det har været en lang dag. Det har været en lang lortedag. Men nu står vi her, og det har været noget fed race i dag. Der har været nogle biler, jeg ikke har set før herinde. Og det tegner godt for en god sommerferie her, eller en god sommer her på striben. Frederik og Carsten fik ikke afgjort deres duel i denne omgang. Frederik var bange for, at motoren i hans Toyota skulle brænde sammen. Den mangler åbenbart stadig lidt småjusteringer, inden den rigtig er klar til gaderæset. Men de er til gengæld klar i næste weekend sammen med hundredvis af andre danskere landet over. 48 timer er slut. Tak for i aften.